I dag skal jeg fortælle jer lidt om energilabels og de nye klassificeringer, som blev introduceret sidste år af EU, som går fra A til G, i stedet for det her A+, A++, A+++, osv. Det første, jeg lige vil vise, det er, at når I kigger i en oversigt, så vil I tit se sådan en her pil, som ser lidt anderledes ud end før, hvor der står et A til G, og det er sådan set bare for at indikere, at det er den nye skala, så det er B på den nye skala, i stedet for B på den gamle skala. Alting, der bliver solgt i dag, det skal være fra den nye skala, det er bare, så er det lettere at se sådan her. Hvis I køber et køleskab selv derhjemme til, så vil I få en energilabel, der ser sådan her ud, med den nye skala A til G, en QR-kode op i hjørnet, der kan I logge ind og se både de data, der står her, men også alle de data bagved. Det er en lille smule nørdet, men der kan man i hvert fald se, man kan også tjekke, at det er rigtigt alt det, der står der. Så står der et modelnummer og producent. Det vigtigste tal, det står her. Det er, hvor meget den bruger om året. Det er der, hvor du kan finde ud af, hvor meget koster det her skab. På private skab, så er der en størrelse. Det er den indvendige størrelse, målt i liter. Og så er der, hvor meget det larmer. Samme opbygning næsten er der til vinskab, og det gælder både privat og professionelt. Helt det samme på nær hernede, så er det sådan set bare opgjort i vinflasker, i stedet for i liter indvendigt. Og det er både privat og professionelt, de ser sådan ud. Hvis vi går over til lidt mere professionelle skabe, så begynder de at se en lille smule anderledes ud. Det her det er fra et displaykøleskab, hvor det står ude ved kunderne i butikken, så de vil stadigvæk, hvis energilabelen sidder rigtigt på, kunne gå ind og tjekke, at alt er, som det skal være. Der står stadig literne, men så i stedet for, hvor meget det larmer, så det, der står hernede, det er den temperatur, som det er blevet testet under for at nå det her tal. Og hvilken temperatur, der er indvendigt ved den test. Det vil sige, at det her skab det har været sat til 4 grader og blevet testet ved maks 32 grader, og så bruger det 306 kW om året. Når man så kigger på de skabe, som man bruger mest i køkkener, som et stort industrikøleskab som det her, så bruger man faktisk den gamle version, som ser sådan her ud. Der står nogle af de samme ting på, men det er stillet op på en lille smule anderledes. Der står stadig ikke, hvor meget det bruger. Der står stadig ikke bogstaverne. Liter står enten under køl eller fryser noget. Og så står der her lidt flere informationer om, hvordan det er testet. Og det er egentlig det, der gør det interessant, når du kigger på et køl til dit køkken. Det er, at de her to eksempler, som du har her, der kan du se, at den ene den er testet under energiklasse 5, og den anden er testet under energiklasse 4. Så selvom de begge to hedder et B-skab, og I kan se, at de bruger nogenlunde samme kilowatt per liter rumfang indvendigt, så umiddelbart tænker man, de er nogenlunde lige gode. Så er det her testet ved klimaklasse 5, det vil sige ved 40 grader, og det er det testet ved 30 grader udvendigt. Så alt andet lige, så vil det her skab jo faktisk være bedre, fordi ved 10 grader højere udvendigt, bruger det lige så lidt strøm som det andet. Så det er kombinationen af, hvor meget bruger det om året, hvor stort er skabet, og hvilke nogle forhold er det testet for, der er vigtigt at vide. Hvis du har et køkken, hvor at bare lige bliver varmere end 30 grader, så er det jo fint at have et, der er testet under det her, fordi det kommer ikke meget længere ned end det. Men hvis du har et, hvor du ved, at det tit bliver varmere end det, så kan det være en idé at kigge på et, som siger, jamen det er testet ved 40 grader, og bruger faktisk lige så lidt i strøm, som det andet gør ved kun 30 grader. Det var det. Tak for i dag.